Nu giver du den fucking gas i aften, du gør. Selvfølgelig, mand. Slap af. Altså, jeg skal ind og lave larm, altså. Hvis ikke du gør det, mand, så kommer jeg fucking knæver dig, mand. Prøv lige at høre, altså, du ved, jeg skal nok gå ind og give en gas. Altså, det handler bare om ind på scenen, bare jo, 1-2, 1-2, det er 20 minutter, og jeg håber, at folk er nede med det. Altså. De skal være nede med det, mand. Ja, ja. Det skal nok. Kan du forstå det? Hey, slap af, mand. Slap af.